go, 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 go. I dag har der været et overfald på en jøde. Vi stiller om til Aya, som ved mere på sagen. Hvad med manden, der så det? Skete der? Jamen, altså, jeg stod bare og kiggede på fugle, og så kom der bare to mænd lige pludselig overfaldt en jøde, altså. Det var meget traumatisk. Stiller om til Mia for mere. Nu sidder jeg med en såret. Hvor blev du ramt hen? Jeg blev heldigvis kun ramt i munden. Føler du dig tryg? Hver kan personen ikke svare på flere spørgsmål. Og det var alt for i dag. Jeg vil gerne have på fugle i dag. Der er en krage! Hey, er det dig? Jeg løb efter dig.